Jeg hedder Anne-Katrine, og jeg går i 0B på Kirkebakkeskolen. Jeg vil gerne fortælle om noget café-emne. Jeg hedder Jonas, og jeg vil også gerne fortælle jer noget om café-emnet. Godt så mig igen, Jonas. Jeg vil gerne fortælle nogle eksempler. Caféprojektet. En café, det er sådan et sted, hvor de tykke og fulde mænd kan drikke øl. Som en restaurant. Et sted, man kan få mad. Man får mad. Et sted, man får drikkevarer, solvand blandt andet. En kantine er det ligesom, og en krog. Man kan få dessert, jordbæris. Det her er sådan med indretning om børnecaféen. Der er borde, der er stole, stue, lys plus servietter, billeder til væggen, musik, CD-afspiller, telefonblok, bestik, Porsche og meget, meget mere. Den her café, det hedder Den Gode Café, og de var 4 om til at lave den. Og der er et grønt køleskab, og så er der en disk med mange ting, der skal vaskes op. Her er verdens bedste café, og det er en anden gruppe, der har lavet den. Og der er guldstole, og så er der en blå dug på. Her snakkede vi om, hvilke mennesker der skulle være i caféen, hvad de skulle kunne, og hvad de skulle have i løn. Hvordan er deres arbejdstid? Kokken, han skal kunne lave mad. Han skal have 5.000 kroner per måned. Han skal arbejde 5-24, og det er 19 timer. Her det er verdens bedste café igen, og der ser man menneskerne fra verdens bedste café, og skiltene, hvor der står deres navn, og hvor der står deres arbejdstid. Her har vi den café, som vi startede med. Der har vi tjenere og indkøber, opvasker og kokke. Er børnecaféen. Vi fik et stykke karton, og der klistrede vi nogle forskellige ting på, og vi malte med vandfarve, og vi brugte paljetter og stof og rivepapir, og så brugte vi også en tus til at tegne op med, og tyndt silkepapir og farver. Her er en café med toilet. Det er en, som 0A har lavet, men vi har bare taget den med, fordi at det var den eneste, hvor man kunne se toilettet på. Der er der et pigetoilet og et drengetoilet. Og det her var også en café, der hed Mikkels Café. Hvad er din livret? Pandekager, pizza, burger, pomfrit med pølser, is, moussaka, flæskesteg, fartbrød, græsbrød, pudding, pandekager med kødsovs, boller i karry og stenbider. Her det er nogle af vores livretter, som vi har lavet på nogle paptallerkener. Der kan man se, hvad det er, man kan få af mad, hvor vi skulle vælge, hvad for nogle ting vi skulle have. Vi skulle have burger og is i pandekagerne, og så skulle vi også have noget mere, jeg ikke lige kan huske. Alt det samme, som der var på sedlen, jeg lige fortalte før. Her er noget mere det mad, som vi havde lavet på en paptallerken. Her er der pølser med pomfritter, og der er også lasagne, og så er der også kage. Og vi stemte også, hvad for noget mad vi skulle have. Vi skulle række fingeren op, og det mad, der blev flest stemmer for, det skulle vi have i børnecaféen. Her er vores livretter. Min livret er der en, der hedder pandekager, hvor de smager. Jeg vil lære dem at lave så godt de
ligger i min mave. På med is og syltetøj, det er ikke noget føj. Lidt sukker på er også flot. Pandekager er godt. Det er jo stik, vi har lavet herhjemme. Den ene er om pizza, den anden om pandekager. Det her er cafénavnene. Børnecaféen fik 12. Verdens bedste café fik 2. Den gode café fik 0. Jensens Café fik 2. Kong Kubas øl fik 5. Café Svanen fik 4. Bullers Café fik 3. Café Guldblom fik 8. Og Mikkels Café fik 1. Café Kronok fik 6. Så stillingen er Børnecaféen 12, og så lige spidsen. Så vores café kom til at hedde Børnecaféen. Her er et menukort med stenbider på en sol. Og så var det en gruppe, der lavede det. De havde tegnet det op med en tus, og så havde de brugt farver til det. Og det var den gode café, der var gruppen. Her er menukortet inde i med stenbideren. Og så er der 2 balloner til pynt, og så er der et hjerte til pynt, og et træ, og så er der en burger som mad, og en pizza og is. Det her er skiltet til Børnecaféen. De er ved at lave det, og der skal stå Børnecaféen. Det er med røde bogstaver og blå udenomfarve. Færdig. Og sådan de har lavet det, det er sådan noget silkepapir, de ruller på. Det her er nogle af de ting, vi havde med til caféen. Blandt andet Kærgård smør, førstehjælpspude, opvaskebørste, noget pynt, en dåse, et fad, nogle servietter, og nogle duer, og nogle sukkerknaller, nogle flasker, Mikkis kogebog, og CD'er, lys, og en termokande, en lille tallerken med en dåsebog og en brandalarm. Her er brandsprøjten og en lille pose med en lynlås i, og med en rund bolle, og med kryds inde i, og så er der en svane. Og den røde bolle med krydset er førstehjælpspuden. Her indretter vi børnecaféen med balloner, og min far er på besøg til at hjælpe. Og Mikkel står op på Stine og skal til at hænge en ballon op, og han ved det hele tiden. Men senere så laver jeg en træballon. Det her er Mia, der kigger i kogebog og skriver de ting, de skal bruge til at købe ind. Her er alle kokkene fra 0B og 0A. Det er dem, der laver maden. Undtagen en, og det er Mikkel. Og bagved er de caféer, som vi har fortalt om før. Her står en af kokkene inden fra 0A og skærer agurk til pizzaerne. Og bagved, der står Emil Nikkelmann. Der står Martin og Emil og skærer tomater til pizzaerne. Her er Mads, som der skærer salat til pizzaerne. Og han har en grøn trøje på, og ved siden af er en af de andre kokke. Han har en hvid dragt på med lidt guld på. Og han, den anden dreng ved siden af, er Morten. Her er vi inde ved Anne-Marie. Alle kokkene, hvor kokkene skulle lave pizza. Rundt om bordet står de. Alle kokkene og Emil står der i hvert fald. Her er vi inde ved Hanne, hvor kokkene igen står og laver mad. Der skræller de gulerødder, og de putter noget i.
og Christian Myrhøjs far er på besøg og hjælper kokkene med at lave mad. Her er vi igen inde ved Hanne om mandagen, hvor vi skulle lave burger. Der kan man se, at de laver bøffer, kokkene, og de har lavet en masse andet mad til det. Og så står Hanne derinde, og Anne-Marie, og Bente, og så bagved ved håndvasken, der står der en masse ting, de har brugt til det. Her har kokkene lavet en pizza, som der står inde ved Anne-Marie, og der har de brugt dej til det, og ost, og så nogle små macaronier. Og vi havde et stort problem med gæret, for vi havde ikke noget, så vi blev nødt til at spørge forældrene, om de havde noget gær derhjemme, som vi måtte bruge til det nede i skolen. Fordi at vi ikke kunne få gær, det var fordi, at der var strejke. Her er Victor i arbejdstiden. Han fik det lige pludselig dårligt, så han fik lov til at tage sit rigtige tøj på igen og lægge sig ind på puderne, indtil hans mor kom. Her har Anita taget et billede af alle tjenerne, undtagen Mikkel. Han var ude at lege, for det var i frikvarteret. Maria Juhl står der, og Mathias, og Lars, og Anne-Katrine, og hvad er det så? Der står ved siden af Lars. Det her er alle solisterne. Simon er direktøren, der går frem på scenen og siger, hvad det er. Jeg spiller fløjte sammen med Mathilde. Julie er også fløjtespiller. Kasper var guitar, og Rasmus var wrestlingmand. Og det var rimelig sjovt. Man skulle bare stå sådan og spille. Først var der sådan, så skulle man have serveret. Og så bagefter begyndte orkestret at spille. Og så begyndte vi at spille et herligt. Og vi spillede Oles nye autobil. Og Gyngen gang, Gyngen går. Og op Lille Hans. Her er vores direktør. De står ude ved disken og samler penge ind til caféen. Det er Emil og Hjalte. Godt nok var ikke direktørerne, det var Hanne og Marie, men det var cheferne. Her er vi i gang med øvelserne. Kasper sidder og spiller en lille melodi, og jeg tror, vi er ved at spille den med Trige omkvædet. Se hvor blomsterne vrimler, se hvor smukke de så. Vinteren kækker i Randis, for nu er det blevet vor. Trige, hold ja til Ria, hold ja, kuk. Hold ja til Ria, hold ja, kuk. Hold ja til Ria, hold ja, kuk. Hold ja til Ria, ho. Her er 2 tjenere. Det er Lars og Anne-Katrine. Vi står og venter på gæsterne ved vores eget bord, og vi har selv sørget for blomsterne, at de kom i vand, og vi har selv dækket bordet, og vi har selv puttet og tændt lysene på bordet. Her er alle forældrene for 0B, og de sidder og drikker kaffe. Og jeg undrer mig bare over, hvorfor de ikke sidder ude i caféen. Det vil jeg gerne fortælle, hvorfor de ikke sidder i caféen. Det er fordi, at caféen ikke har åbent endnu. Vi er ved at gøre caféen i stand. Her er skiltet så færdigt med det, jeg lige har fortalt om. Det er blå udenomfarve. Det er malet, kan jeg se. Og så er det den der silkekrøller, der er puttet på. Det her er åbent skiltet, der hænger på døren. Der står i hvert fald, at caféen er åben. Her
og Jørgen Julen kom ned for at klippe snoren over til børnecaféen, hvor min far er med, og alle tjenerne, de står inde for døren og venter på dem. Og endelig er Mikkel kommet og står og venter også på gæsterne. Og jeg er den, der står forrest. Nu er snoren klippet over, og nu holder Anne-Katrine og Mikkel døren. Og min far er lige kommet inden for døren og skal til at sætte sig ved et bord. Og Karoline står lige ved siden af. Og Helle Kjærgaard er her også. Ja. Helle Kjærgaard er skolepsykolog, og Helle Kjærgaard er skolepsykolog. Her er Jørgen Juel. Han holder en tale for børnecaféen. Jørgen Juel siger blandt andet noget om, hvor hyggelig børnecaféen var, hvor godt vores orkester var, og hvor godt vores mad var. Her er alle gæsterne nu kommet ind i caféen, og mig, Anne-Katrine, har det bord, som min far sidder ved, og Shema og hendes søster sidder ved siden af hinanden ved mit bord, og jeg er ude og hente noget mad til nogle af gæsterne. Og de har alle sammen fået sat sig, og nu kan jeg se, at orkestret er ved at spille. Her er mit bord igen, og dem, der sidder ved det er Søren og Louise og Isabella og Cecilia, Amalie og Mia. Og vi har tulipaner på bordet, og de sidder og drikker deres mælk. Og så er jeg også ude og hente noget mad til en af gæsterne igen. Her er Mikkel. Han står med en tallerken på hånden med mad på. Og det er resterne, og han skal ud med dem og smide dem ud i skraldespanden. Og bestikket skal opvaskerne have. Her er en på 0A, der er ved at spise sin mad. Ansøgninger 0A plus 0B hænger også ved siden af. Ansøgninger gik på den måde ud på Hanne og direktøren Marie har lavet nogle stillingsannoncer. Og man kunne være kok, tjener, opvasker, og man kunne være indkøber. Og det mærkelige var, at der ingen rengøringsdame var med. Jeg blev solist. Og ansøgninger skulle vi selv lave sammen med vores mor og far. Her er opvaskerne. De står og vasker op. Shema opvasker og Isabella. De står og vasker op. Isabella vasker op, og Shema tør tingene af. Her er kokkene. De har stablet en pult og sidder og spiser ved det, for de må ikke komme ud i caféen og spise. Det er snyd for dem. Her er Emil Mikkelsen, en af cheferne, i gang med at tælle pengene. Og den pengekasse, jeg har brugt, er den blå pengekasse, og den blå pengekasse er min. Og ved du, hvad der skete med en af nøglerne? Nej, det ved I ikke. Der skete det, at den blev væk. Men Kasper Friis, han var så heldig, at han fandt den under en af garderoberne op i friben. Og hvad var det næste? Og der blev underskud. Vi fik 100 indkøb for burger. Det var 493 og 98 øre. Men vi solgte kun for 221 kroner og 25 øre. Så det gav en underskud. Indkøb til en pizza. Og 211 kroner købte vi ind for.
med 338 kroner fik vi tilbage. Så det gav overskud. Og til allersidst endte det sådan, at det blev underskud. 158 kroner og 67 øre. Her er Marie Sommer i gang med at få skrevet sin historie hos min mor. Og Christian Møller står i kø bagved. Min mor bruger hans sorte tusch, og det er på et stykke papir. Og hvad vi laver, det vil jeg også gerne fortælle. Det er sådan, for eksempel, jeg var en kok. Så skulle jeg tegne, hvad min kok han lavede. Det ene, han lavede, det var... Først så stod han op. Så gik han op. Og så var det mærkeligt, for bordet det rykkede sig, så han kunne ikke få nogen kaffe i dag. Så sagde han, ingen kaffe i dag. Men først så blev det skrevet helt forkert. Jeg kom til at skrive, igen kaffe i dag. Så jeg skrev helt fuldstændig forkert. Færdig. Nej. Og det her var noget om, hvad vi lavede i